senere. Måske. Men vi skal bare lige se min Pokémons. Og hvor god han er. Hvad Pokémon? Den er dårlig, men den er ikke det der. Den er god. Og så har jeg Jolton og en Pinsir og Pidgeot og alt sådan noget lort, ikke? Ja, Seife. Venomode. Du skal jo kun have følger på Musical, det vil jeg blive glad. Følg dig? Følg dig. Ja, man skal følge Anton på Musical. Altså, Der er link i beskrivelsen. Okay, så er der link i beskrivelsen. Eller vi skriver bare, hvad det Musical hedder. Jeg har allerede lavet en, eller I kan gå ind og se videoen, jeg har lavet i går. Og der er link i beskrivelsen. Mhm. Nu går jeg lige og ser. 2 10 km ikke? Men En på mig, der går bare likes. hører du også den der? Ja. Den er helt god. Ja, den er fucking god, mand. I skal lige prøve at høre den. 2 minutter og 42 sekunder. Ikke den hele. Reklame. Så Sådan der, nu starter den. Og nu advarer politiet ligefrem om, at jagten på den her kan føre til... Min yndlingssang. Det hele skyldes små monstre i mobilen, som det her, for Pokémon-feberen har ramt et stort del af Danmark. Over 30 Pokémon, mit Pokémon, mit Emoticon, mit Petbook. Som fucking ting, du fucking spænd, du bring det på. Start med min Magic Garden. Spark med min Charizard. Nå, jeg vil bare sige, at vi ses i næste video. Hej.